På Vodskov Skole har alle lærere, pædagoger og elever en Google-konto, som vi har lavet igennem Google Education. Når du skal logge ind på den, så er det lige nogle ting, som der er rigtig godt at vide. Google Docs eller apps fungerer allerbedst, hvis du går ind på browseren Google Chrome. Den kan du downloade gratis til din egen computer derhjemme, og på alle skolens computer, der ligger den installeret, så du kan finde den under Start og Google Chrome. Når du skal logge på, så åbner du Google Chrome. Og det første du gør, det er at gå herop og skrive google.dk. Du kender sikkert det her billede, hvor du har søgt efter mange forskellige ting. Men det du kan gøre heroppe, det er at du simpelthen kan logge ind. Din e-mail, det er dit brugernavn til dit Unilogin. De første 4 bogstaver er dit navn, og så kommer der nogle tal og måske bogstav. Og så @vodskov-skole.dk. Altså dit brugernavn til dit Unilogin, @vodskov-skole.dk. Her i feltet med adgangskode skal du ikke taste noget ind, så du klikker login, hvorefter du kommer til dit Unilogin, og det kender du. Så klikker du login. Og så kommer du tilbage til det samme billede med søgefeltet med Google. Der er bare lige en ting, der har ændret sig, og det er heroppe i hjørnet. Der kan du se, at du er logget på. Og hvis det er første gang, du logger på, kan det godt være, at du lige skal klikke acceptere. Nu har jeg været logget på den her konto før, så der var ikke noget. Så nu er du klar til at komme i gang med at bruge Google. God fornøjelse.